av Stine Jonai. Kom så. Bæ. Så skal vi lige have en russetur. Det er så første gang, Christina, hun er på russibane. Det er noget, der passer hende. Jamen, vi er inde på skolen, inde ved Stefans skole, inde på Udon Christian. Lungelæren Udon Christian, vi tager jer. Og vi er inde for Christina med til børnehaveklasse. Vuggestueklasse og børnehaveklasse. Så det er første gang, hun har set deres legeplads. Så der er jo interesse for lige at tage et par runder her på rutsjebaner og katastativ og hvad der ellers er her på deres legepladsområde her. Hun er interesseret i rutsjebanen her, kan man se. Far, far. Far, så får vi lige en tur på rutsjebanen igen. Det er bare noget, der passer hende. Og Stefan, han skal jo snart i første klasse. Så det er familien Holm, der er på legeplads. Det var bare en lille update her fra Udon Thani i Thailand her i maj måned 2018. Tak fordi I kiggede med.